Hej, jeg hedder Ibi, og du kan godt selv. Ja, helt selv. Er du også træt af at smide penge ud af vinduet til dyre ejendomsmæglere? Det kan jeg godt forstå. Dem her, dem kan du garanteret bruge til noget bedre. Her. Det er jo dig, der kender din bolig bedst. Derfor synes vi også, at det skal være dig, der sælger den selv. Nu har vi lavet Boliga Selvsalg. Du sælger selv din bolig, og vi sørger for nem adgang til alt det praktiske. Er det nemt? Det er hamrende nemt. Det koster kun 499 om måneden. Ja, kun 499. Og der er ingen binding. Og hvis du har nogen som helst spørgsmål, så kan du altid skrive og få svar fra boligadvokaten. Gratis. Hvad skal du egentlig bruge en ejendomsmægler til? Vi har gjort det nemt og trygt at sælge selv. Og så sørger vi for at vise din bolig til over 800.000 boligsøgende hver måned på Boliga og Selvsalg.dk. Så hvad venter du på? Det er bare at prøve selv. Hos Boliga Selvsalg har vi allerede hjulpet flere tusind med at sælge selv. Skal din bolig være den næste? Jamen så er det altså bare at springe ud i det. Vi har dig.